Jeg hedder Nathalie Gabriela Rivero, og jeg kommer fra Venezuela. Jeg blev født i Barinas i 1991. 1981, undskyld. Barinas er et lille by. Det er faktisk det samme by, som hvor Chavez blev født. Venezuela er et dejligt land. Der er forskellige steder med vand og bjerg og byområdet. Det er store, og der er mange smukke folk. Og Miss Venezuela og Miss Universe. Hvis jeg er i Venezuela, så vil jeg ikke få 3 børn, fordi der er for meget fattigdom og usikkerhed og kriminalitet. Og jeg er glad for de 3 børn, jeg har. Jeg er faktisk glad for at være her. Hvis jeg skal finde noget dårligt, så er det sådan, nogle gange så finder jeg danskere, der har fordomme. Og stiller mig et spørgsmål, ligesom, jeg har hørt mange, der siger for eksempel, alle sorthårde, de er kriminelle. Så bliver jeg sådan, det er jo sådan en banal spørgsmål, eller ikke et spørgsmål, men en kommentar. Og jeg har ikke det had i mit hjerte, jeg har ikke det had i mig, jeg har ikke fordomme. Jeg kommer fra multikulturel kultur, og det er ikke sådan, at man peger på og siger, prøv at se han nier, eller prøv at se han blondiner, eller prøv at se han lilla. Det er ikke sådan, at man render rundt og peger på forskellige folk, de er, og som man bliver accepteret, som man er. Og man er høj, og man er lille, og man er tyk eller tynd, eller det at behandle hinanden med respekt. Jeg savner det der varme og det kærlighed. Og det der min familie. Især min familie, og det der med, når man er i kollektiv familie, det der kys og krammer og god morgen, når man står op, og når man går i seng og smiler og alt det der. Jeg savner det til hverdag i hvert fald. Jeg har ikke person nummer 2 eller 3, det har jeg ikke sådan. Ja. Så det eneste, jeg vil gerne lære at kende, og møde, så det er min biologiske far. Det er sådan, når man er vokset op på den måde, som man har ikke lært at kende sin biologiske far, så vil jeg gerne møde ham. Det er ligesom, når man mangler lidt for sandhed, for realitet i mit liv. Jeg vil bare høre, hvorfor. Hvorfor har jeg vokset op uden ham, uden min mor? Det betyder ikke, at jeg har ikke jeg elsker ikke min mor og far, den som der har været i mit liv. Men jeg vil bare høre, hvorfor, hvad var det sket? Jeg vil have en forklaring. Hvis himlen eksisterer, jeg vil gerne have, at han siger til mig, at du er velkommen til at komme her i Guds rigdom, eller Guds hjem. Det glæder jeg mig. Og det ved jeg ikke, om jeg kommer, men jeg glæder mig til den dag. Fordi det er favoritten, men det er fordi, der kom lige pludselig hver dag. Det er sådan for 5 på dansk. Og hvis det er på spansk, så er det coño. Jeg elsker, hvis der er lyde, så det skal være så lyde fra natur. Ligesom havnen, bølge i havnen, eller fuglene synge, og sådan noget, der giver ro. Det er sådan i byen, for eksempel med trafik, eller med,
stressniveauer, når man er kommet ud fra arbejde eller skolen, så det er halv klokken, folk, der skynder sig, og sådan, det der lyde med biler og sådan uro.